Dalix, velkommen tilbage til Mimers Clan. Full Card 3 server her. Jeg har arbejdet en del herinde, jeg har streamet. Så husk, hvis I vil se med, så skal I follow mig over på Twitch. Der er et link i beskrivelsen. Og jeg har lavet nogle forskellige ting her. I kan huske sidste gang, der var alt det her, det var bare sten. Væggene på min base. Og gulvet og loftet og sådan. Men jeg synes, det jeg har fået lavet her, det ser sådan set meget godt ud. Jeg kan rigtig godt lide den her gang, jeg har fået lavet her. Det her nede, det er limestone, der skulle jeg ud og fange en speciel mob, der hedder en blitz. Den var lidt svær at fange, den spawner i varme biomes, deserts og savannas og sådan noget, for at lave det her. Det fik jeg så gjort. Det her over, det er basalt, det spawner nede i bunden af verden, rundt omkring lava pools. Så det har vi fået herfra. Det her, det er skystone brick. Det får vi fra de der krater, der er rundt omkring i verden, hvor meteorerne falder ned. Og så koger du det, og så kan du lave dem til de her bricks her. Det synes jeg også ser meget godt ud. Og så kan jeg ikke rigtig finde ud af, hvad jeg skal putte i loftet i de her forskellige rum. Jeg har prøvet nogle forskellige ting. Herinde har jeg taget gridwood planks. Så ja. Og det her, det er silverwood planks fra de der magiske træer fra Thorncraft. De ser rigtig fede ud. Jeg kan godt lide den kant, de laver rundt her. Så det kan jeg egentlig meget godt lide. Herude har jeg så taget oakwood leaves. Og så er de der lamper, der var deroppe, de bliver sådan lidt skjult. Det ser meget cool ud. Så det er sådan, hvad jeg har fået lavet med hensyn til at bygge. Jeg har fået lavet lidt om på det her rum herinde, det kommer vi til. Herover har jeg fået sat, jeg har været ude og samle spawnere sammen. Så for eksempel det her, det er skelet spawnere. Det er en silverfish spawner, der er en silver ingot for at repræsentere den, fordi den dropper ikke noget. Det der, det er selvfølgelig zombie spawner, creeper spawner, spider spawner og blaze spawners. Og så har jeg lavet dem om til de her restored mob spawners. Så vi har en masse af de her forskellige spawner her. I kan se herinde zombie spawner. Alt det der, det er skelet spawner og en silverfish spawner har jeg samlet op. Der var flere af dem, men jeg plejer bare at smadre dem, fordi jeg synes faktisk, de er lidt irriterende. Herinde i vores garden cloche, hvor vi vokser kartofler, der har jeg sat nogle flere op. Jeg har været nede og hente dem, jeg havde over i den gamle base. Den er stort set helt tom nu. Og så har jeg sat det op herinde. Og så har jeg lavet nogle flere af de her numismatic dynamos, så vi får genereret noget mere strøm. Så, og så får vi selvfølgelig masser af kartofler, emeralds og diamanter, som vi har rigtig mange af. Herinde har jeg også udvidet en lille smule. Se, hvad har vi nu? Vi har 40.000 diamanter, 10.000 af dem der, plus det løse sådan rundt omkring. Så har jeg sat en ender chest op. Den er her nedenunder. Hvis vi prøver at gå herind, så kan I se lige hernede, der har jeg en ender chest herover, hvor der kommer forskellige ting fra rundt omkring i verden, og der kan vi så sætte flere op. Og det bliver så bare puttet ind i vores... det bliver puttet ind i den der. Sådan så, at de ting, vi automatisk crafter rundt omkring i verden, det ender inde i de her kasser, der er herinde. Så jeg har automatiseret, I så obsidian her sidste gang, jeg har også automatiseret, vi får nogle kaktusser, og vi får nogle æbler, vi får træ, vi får redstone, og sådan lidt forskelligt. Og det har jeg gjort blandt andet ved, at herhenne, i den her ende, der har jeg sat nogle flere af de her garden cloches op. Jeg har ikke brugt dem alle sammen endnu, men jeg har sat en redstone på en af de der, på sådan en redstone ore. Herinde, der er redstone ore, der har vi sådan en lille red orchid, som vi nogle gange får. Og den vokser så, fordi den er i en garden cloche, og så får vi redstone fra det. Vi har en sugarcane, vi har kaktus, vi har nether wart, og så har vi den der, chorus flower fra the end. Vi har stadigvæk ikke nakket enderdragen, men det kan vi altså bare gøre på et tidspunkt. Så har jeg sat de her bonsai træer op her, og det hele ryger over i den her. Og så rydder over i vores ME-system, som ikke er et ME-system. Jeg ved godt, det er Refined Storage, men det kalder det bare alligevel. Derinde, som sagt, var der det der loft. Herinde har jeg ikke lavet noget. Herinde har jeg heller ikke lavet noget. Herinde har vi det der zigzag-mønster for mirror. Det der her, for at det ligner, det er det samme mønster, hvis man kan sige det sådan. Herinde har vi brick. Og jeg har også brick herinde, men jeg kan ikke rigtig lide det her brick. Jeg tror heller ikke, det her rum det er stort nok. Det kan godt være, at jeg bliver nødt til at enten løfte taget her, eller åbne ned, så vi kan få nogle flere af de her drawers længere nedad. Det ved jeg ikke helt endnu. Herude har jeg lavet indgangen om. Sådan, før der var der bare sådan et hul ind i bjerget. Men der har jeg taget den sti, jeg har lavet, den fortsætter herud. Og så har jeg plantet nogle store træer herover.
de her egetræer og fået dem til at vokse over her. Jeg har ikke plantet de her, eller jeg har ikke sat de der blade. Det er nogen, der er kommet ved, at jeg har plantet de her store træer. Og det er bare sådan, at vi har en landingsplads, når vi kommer flyvende hjem. Hvis ikke vi teleporterer hjem, så kan vi lande her. Også en måde at komme ud af basen på, når vi har været herinde. Så er der nogle af de her totemic torches, der står rundt omkring i villages, og så har jeg bare craftet et par stykker af. Så den gamle base, den er stort set tom. Hernede havde vi vores ting, vi voksede før. Det er også, det har jeg taget væk. Jeg havde noget sugarcane her, det har jeg også taget væk. Den her, den står stadigvæk og laver cold coke. Jeg ved ikke lige, hvor meget af det, jeg skal bruge, men det er det, jeg står nu. Den her, jeg ved ikke, der er en eller anden, der har puttet min hoe tilbage herinde i. Så den her, den står stadigvæk og kører, men det gør jeg ikke noget, fordi den er ikke sat til noget, så det gør jeg ikke noget. Så det er sådan set de ændringer, jeg har lavet. Hvis vi prøver at gå ned i vores kælder, hvis vi går tilbage i den gamle base først, så hernede, der havde vi de her garden cloches før. De er væk nu. Det eneste, der er tilbage her, det er vores flux controller, der styrer vores flux strømnetværk. Og jeg ved ikke, om jeg kan flytte den her, uden at mit netværk gør et stykke. Jeg har ikke tur at flytte den endnu, så den hænger stadigvæk der. Ellers så har vi bare vores Atlas-kat, der sidder her og laver hårboller. Og ned i kælderen dernede, hvis vi lige prøver at teleportere den ned, der har jeg ikke rigtig lavet noget af den. Jeg har sat sådan en af de her Quantum Quarries op, som jeg giver 200 RF per tick. Jeg kan give den lige så meget, jeg vil, så kører den hurtigere. Og så henter den så forskellige ting. Den får alle mulige underlige ting. Den står bare miner. Hvis vi kigger herinde, se lige nu, der er den i gang med quarry på level 29. Så når den finder et item på level 29 i en mega spruce biome, som den, hvis ikke du giver den en biome, så vælger den en tilfældig. Og herover kan jeg så vælge en biome og give den, hvis jeg har lyst til, at den skal finde noget specielt. Og så står den bare, og miner, jeg kan se, at den har minet over 85.000 blocks. Og det smider jeg bare herind i. Og så her har vi en skraldespand med et filter i. Her. Hvor jeg siger, at hvis den finder sten, jord eller de der blomster, hvad hedder de, blaze rod blomster, så skal den bare smide dem ud. Herover har jeg haft en blitz sat op, den her inden den løb tør for essence. Det kan vi bare fikse på et andet tidspunkt. Jeg regner med, at jeg skal lave en ny mob farm. Og herover der har jeg været herinde og opgraderet de spawner, der er herinde, så de spawner lidt oftere. Så I kan høre, de dør stadigvæk derinde. Og vi har en masse essence i den der tynde der. Så, og her kan vi så tage noget XP, hvis vi står lige og mangler noget. Men ellers så har jeg også op i min base deroppe. Så det her, det skal selvfølgelig også sendes op i basen. I kan se her, den her, den er helt fyldt op. Og der kan vi også bare spise dem her, hvis det er. Hvis du holder shift ned og spiser dem, så spiser du hele stakken på en gang. Den sidste ting, jeg har lavet op i min nye base her, det er, jeg har flyttet min waystone herhen, og så har jeg en megatorch her, så der ikke spawner monster, og jeg har en hen i den anden ende under gulvet. Her har jeg så lavet en ny bedrock-område. Her, det her, det er lige nede under min base. Jeg teleporterer lige ned på en af de her enderblokke her. Hvis vi hopper op, så er vi heroppe, og så shift, så kommer vi herned. Og her har jeg prøvet at lave en af de her environmental tech, hvad hedder den? Det hedder en ore. Void ore miner. Den skal have lov til at pege på bedrock. Så her nedenunder dem her, så lige fjerner dem her, så går maskinen i stå. Og der har vi så adgang til bedrock. Den der lens der her, den skal have adgang til bedrock. Så det har den fået. Så hvis vi sætter dem der igen, så burde den tænde. Sådan. Og så miner den. Og den finder de underligste ting, hvis I kigger herinde. Alting bliver silk-touched af en eller anden grund. Og den første tier 1 her, den er ikke så svær at lave. Så vi kigger herover. Der skal vi bruge de ting, der er herinde til en tier 1, ja. Vi skal bruge noget. Det her, det er concrete powder. Det ved vi godt, det er noget vanilla. Men vi skal bruge noget af det her litharite, som vi får her. Og der skal vi bruge det her organic green dye. Vi kan huske, at vi skal bruge det helt i starten af modpacken. Men vi skal bruge en hel masse for at lave alle de blokker, der skal bruges til at lave de her. Så der har jeg lavet et lille system, som gør det automatisk for mig. Jeg kunne bare tage min elevator, men nu tog jeg lige den her. Så hvis vi går herind og siger leave, så får vi jo de her leaves her. Hvis jeg smider dem ind i den her kasse her, sådan, så begynder de at blive taget og puttet ned i min sag mill her. Og så laver det den, der hedder clippings and trimmings, som bliver puttet over i den her kiste her. Fra den her kiste her, der har jeg et filter på den her, der tager det over i
den her, hvad hedder den, en alloy smelter, hvor den kombinerer de her clippings med slime balls, og så putter den så resultatet, som er det her organic green dye, vi skal bruge, det putter den tilbage her i kassen. Og når den så bruger en slime ball, så tager den en ny fra kassen også, og det er lavet med filter. Så det er faktisk rigtig smart, så bare ved at smide leaves i den her kiste her, og slimes i den her kiste her, så står den og laver det her organic green dye til mig. Så det er rigtig fedt, det skal vi nemlig bruge. Så jeg tror, vi skal prøve i dag at opgradere den der void miner dernede til level 2. Og for at lave en level 2, så skal vi bruge en ny ting, som man skal have. Nemlig de her erodium, som vi får fra de her erodium crystals. Og den eneste måde, du kan få dem, det er ved hjælp af void over miner level 1. Vi kan så... Jeg har lige i øjeblikket, der har min void over miner. Den har en clear laser lens. Hvis jeg giver den en crystal... Så får vi flere af dem. Jeg ved ikke, hvordan laver man en crystal. Det gør vi faktisk med dem her. Okay. Men jeg tænker, vi kan bare prøve at se, om vi ikke kan craft den her. Så vi skal faktisk lige... Vi skal lige ned og hente de der ting. Sådan. Og så skal vi have de her crystals med. Det var dem her. Det her, det er dem, vi skal bruge til tier 1. Det er dem, jeg craftede selv. Og recipen på dem, det var der, hvor vi skulle bruge det her organic green dye. Og sådan noget lime. Og grunden til, at jeg plantede kaktusser deroppe, det var fordi, jeg skulle bruge det der lime. Så... Men nu har vi fået det her. Dem der erodium crystals, og dem skal vi bruge, for vi skal lave disse her. Og der skal vi bruge 6 af dem. Hvordan var det sådan? Ja. 6 sådan. Så smider vi dem ind i systemet. Og hvad mangler vi så? Så har vi en diamantblok. Vi skal lave en laser lens, bare en clear. Hov. Lad os lige se, om vi kan finde en clear. Det er bare... Kom nu! Det er bare glas. Så vi siger glas. Her, så tror jeg bare, vi skal lave et H. Ja, se, så får vi sådan en clear laser lens. Okay? Den skal vi bruge dernede, og så skal vi have været void or miner controller level 1. Så den kan vi gå ned og hente hernede. Hup, måske. Kom, ned med dig. Og så kan vi tage... Wow. Den her. Joink. Okay, og så gå op igen. Og så burde vi sådan set have nok nu til at lave den her. Ja, se, nu kan vi lave level 2. Og jeg ved ikke, om det er nok, det vi har hernede. Det man så kan gøre for at få at vide, hvad du skal bruge, så har jeg den her tryllestav, der hedder en assembler. Det er også fra Environmental Tech. Hvis du så placerer den her, og du venstreklikker med den her, så fortæller den dig, hvad du skal bruge. Det står hernede. Null Modifier, 32 Structure, Frame Tier 2. Og så alle de her forskellige materialer. Så jeg tror faktisk, det vi skal gøre, det er, at vi skal ned, og så skal vi skille den her ad. Så lad os lige gøre det. Sådan. Og så den der, den der, den der. Og den der har vi sådan set heller ikke brug for længere. Og den her skal vi heller ikke bruge. Hov, nej. Kom tilbage. Væk med den der. Sådan. Og så den her, den kan vi lige lade hænge her for nu, for den skal vi ikke bruge lige nu. Men her kan vi så se, når jeg venstreklikker på den her, så kan vi se, at vi skal bruge 4 null modifiers. Havde vi nogle af dem, eller så kan vi lige lave nogle af dem. Vi skal ikke lave det hele sammen, jeg vil bare lige vise jer, hvordan man laver det her null modifiers. Dem her, dem skal vi bruge 4 af. Og der skal vi bruge det her interconnect, som er lavet af black concrete. Det har jeg lavet noget af. Så null modifiers. 1, 2, 3, 4. Og hvad sagde den så, vi skulle bruge? Så skal vi bruge structure frame tier 2. Og structure panels. 16 structure panels. Har vi det? Det har vi. Så hvis nu flytter tingene herned. Og så hvis vi siger 16 af dem, så skal vi ikke bruge de der 4 der. Så smider vi dem der ind i. Og sådan skal vi bare... Kan vi få at vide ved at venstreklikke på den her, hvad vi skal bruge, og så kan du craft dem herinde. Så det vil jeg lige gøre, og så prøver vi at sætte den her level 2 op sammen lige om lidt. Sådan, så tror jeg, jeg har fået lavet det hele, vi skulle bruge. Alle de her items, jeg måtte lige over til Cycro og låne nogle items, fordi jeg havde ikke helt nok. Så hvis vi nu tager den der tier 2 controller her, jeg ved ikke, om den er større end 1'eren. Så jeg tror, vi skal prøve at rykke den en længere herover af. Og så sæt den her op på loftet. Sådan. Og så kan man tage, hvis du har items i dit inventory, så kan du tage den her assembler i hånden, og så højreklik,
og så tager den de items, den skal bruge fra dit inventory, og placerer dem, hvor de skal placeres. Så hvis jeg har alle de her items, så burde den... Den har taget dem alle sammen nu. Så lad os prøve at se, om den er komplet. Jeg tror, den er komplet. Så skal vi bare lige se her nedenunder, skal vi så have lavet hul dertil. Så begynder den at lyse, måske. Yes, sådan. Så kan vi putte den der herovre. Den er større end... nej, det er vist cirka samme størrelse. Det gør ikke noget. Stikker den hen over den her? Det gør den. Men jeg kan stadigvæk teleportere op og ned, fordi du kan teleportere de der elevatorblokke. Ignorere, om der er blokke imellem. Okay? Så nu har vi den her tier 2, og den burde så begynde at skaffe nogle ting. Så skal vi give den noget strøm. Det tror jeg, vi skal have derop. Du behøver ikke den der pind, som jeg plejer at paste informationen med. Hvis du klikker her på netværk og går ud igen, sådan, så ved den, at så ved den, hvordan den skal gøre den. Så skal vi faktisk have hul her ovenover, fordi den putter items ud igennem toppen, hvis jeg har forstået rigtigt. Det gjorde den i hvert fald med den anden. Så jeg tror lige, vi gør sådan her. Okay, og så skal vi have den her. Jeg har lavet en lidt større storage crate. Så lad os prøve at se, om den skaffer nogle items. Se, hvor meget bruger den nu. Den bruger 20.000, det er alt for meget. Ja, se, nu begynder den at skaffe nogle ting. Okay, så jeg tror lige, vi sætter den ned. Lad os prøve at sige 2.000, og så se, om det er for meget. Så hvis jeg går op i min nye base, og vi går ned og kigger her, jeg kan se det hernede. Fordi hvis jeg bruger for meget strøm, så begynder den at tage det fra den her kasse her. Lad os prøve at se, hvor meget strøm bruger vi nu. Statistics 1,9. Det var ikke meget. Jeg bruger 2.000 dernede. Hvorfor brugte vi ikke 2.000 hernede? Satte jeg den ikke til 2.000? Det synes jeg da, vi gjorde. Lad os prøve at se den der. Nej. Den der. Kom nu, ram den. 2.000. Jo, det var da underligt. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke bruger mere. Lad os lige give den et navn her. Så vi siger Void or Miner Tier 2. Sådan. Så kan jeg se i mit system, når jeg kigger herinde. Hvis jeg går over på... hvor er derhen? Nej. Her kan vi se den. Så kan vi se herinde, den dernede, kan vi se, at den bruger 575. Nå, det er fordi, at det, hvad den bruger, det er, hvad den tager. Okay. Så, og så skal den så gerne begynde at skaffe ting. Okay. Hvis vi skal lave en tier 3, Void or tier 3, den her, så skal vi bruge dem her, det hedder Cryo et eller andet. Dem her. Og hvordan får vi dem? Det får vi fra tier 2. Og der skal vi have en crystal laser lens. Hvordan laver vi den? Skal vi bruge rhodium brick? Kan vi lave det? Lad os prøve at se. Crystal laser lens. Den her. Har vi hvad vi skal bruge? Vi har ikke noget af det. Lad os prøve at se. Vi laver en... Vi skal lave en lens, det kan vi godt finde. Så skal vi have 6 af dem her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det havde vi åbenbart godt. Glas. Det er simpelthen så dejligt, at jeg ikke skal op til mit crafting station. At jeg bare kan gøre det hernede. Okay. Så kan vi lave en crystal laser lens. Okay, og hvor skal den så ind henne? Clear laser lens. Hvis vi tager den væk, og vi putter den der ind. Sådan. Så burde den få mere af det der, vi ledte efter. Hvad var det hed? Void 3. Den her Void Ore Miner Controller. Cryonite. Fra... I stedet for 1,13%, så er der 9,18%, før vi får den her nu. Fordi at vi bruger den rigtige linse. Vi har ikke fået noget af det endnu, åbenbart. Men vi får nogle andre ting, og det er rigtig fedt. I det her Environmental Tech, der har de også... Der har de også, hvad hedder de der, solar, dem her, solar array. Og der har jeg faktisk lavet en af dem, så hvis vi lige prøver at hoppe op til min base, og vi løber udenfor, så har jeg lavet en af dem herude, og den er heroppe. Jeg ved ikke, om den holder op med at fungere, når der kommer sne på den, det har jeg faktisk ikke lagt mærke til. Input, nej, det gør den, den laver stadigvæk strøm, men det vil være aften, jeg tror det er derfor, eller fordi det sneer. Så hvis vi tager det her væk, så kan vi lige se den er her nedenunder. Så jeg har lavet sådan en tier 1
som så, når det er fuld dag, så genererer den 575 strøm til os. Men lige nu, fordi det er overskyet, så får vi kun 377 strøm. Så statistics. Ja, vi laver stadigvæk mere strøm, end vi bruger, så det er godt. Vores buffer bliver ikke tømt. Så det er rigtig godt. Okay. Jeg tror, at det var det for environmental tech. Jeg vil lige rydde op, og så skal vi se, om vi kan finde på noget andet. Nu har jeg ladet maskinen her stå og køre et stykke tid. Og nu kan vi se, at nu begynder vi at få tier 1, 2 og 3 af de her crystals, vi skal bruge. Fordi vi har sat den rigtige lens i. Det er rigtig fedt. Godt. Der er lige noget, jeg opdagede faktisk, der er med i modpacken, som er rigtig sjovt at lege med. Jeg har ikke prøvet et stykke tid, og det er de her... De her Colossus chests. Kan I huske dem, hvor man kan lave de her kæmpe kister, der kan indeholde en hel masse items? Og jeg tænker jo, fordi vi har så mange diamanter, og fordi vi producerer dem herover i rå mængder, så kan vi prøve at lave den ud af diamant. Så lad os prøve at craft den sammen. Så der skal vi bruge de her chest walls. Der skal vi have bare noget træ i midten. Og så diamanter rundt om. Så, hvad tog den? Den tog almindelig oakwood. Så lad os prøve at lave et par stakke af dem. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal bruge. Så kan vi prøve at tage... vi skal have i hvert fald en core. Så tager den en hernede fra. Og så skal vi have et interface. Og det er sådan, så hvis vi, vi skal interface den for eksempel ind i vores... ind i vores ME-system her, eller vores refined storage. Så hvis ikke du har de her disk drives... som jeg har herinde, så kan du bruge en kiste eller nogle af de der storage crates, vi har brugt rundt omkring, eller den her kæmpe kiste her til at til at opbevare en hel masse items i. Så lad os lige prøve at finde et sted at bygge den her. Den skal ikke stå der, hvor vi bygger den nu, men jeg vil lige prøve at lege med den, fordi det er et stykke tid siden, jeg har brugt den. Jeg er træt af, at det her sker. Jeg har faktisk overvejet at dække hele min base med glas, altså helt op i build limit, og så bare lave en kæmpe stor glasplade deroppe, så der ikke kan sne og regne og sådan noget hernede. Men jeg ved ikke rigtigt, hvordan det vil gå, men ja, den tid, den sover. Lad os prøve at se, hvis vi nu laver, jeg tror den mindste, vi kan lave, det er en 3x3. Så hvis vi gør sådan her, sådan, og jeg tror, den skal være hul, faktisk. Sådan, og den genererer ikke endnu, fordi vi har ikke sat en den her core i, den tror jeg, vi skal have som absolut minimum. Og så skal vi lige sætte den det rigtige sted. Sådan, se, så blev det til en kæmpe stor diamantkiste. Og der er plads til rigtig mange items herinde, så hvis vi lige gør sådan her, så er det nemmere at se, ja, vi kan ikke engang se, hvor mange items der kan være. Der kan være rigtig mange items herinde i. Det kan I regne ud. Den bruger diamantkister, som der er rigtig meget plads i forvejen, og så har den det her kæmpe område. Jeg ved faktisk ikke, om vi kan, om vi kan lave den et ujævnt tal, eller om det skal være for eksempel 3x3. Så hvis nu sætter den her i, og så tager den der ud, og så prøver at lave den en længere. Det ved jeg ikke, om man kan. Så lad os prøve at lave den en længere på den her måde. Så nu er den 4x3. Okay, så kan vi bare sætte den der core i hernede i stedet for. Og det kan den ikke, fordi en kiste, den skal være... Okay, den skal være... den skal være firkant eller square, eller hvad man siger. Hvad når det er, fordi... Ej, I kan se her, dimensions... dimensions are not equal. Okay, så de skal være equal. Så hvis vi laver den, hvis nu siger 5. Okay, og så vi tager det her ud. Sådan. Vi kan også lige tage den der ud, og så sætte en der. Så har vi... Så skal vi bruge vores tryllestav herinde. Giv mig den tryllestav. Sådan. Og så vi går en... Hallo? Placerer den dem? Hvad skete der? Jeg tror, de er her. Det var da underligt. Jeg kan ikke placere dem nu. Lad mig lige prøve relog. Det hjælper ikke noget at relog. Jeg tror, man skal placere de her manuelt. Jeg tror ikke, du bare sådan kan bruge den der builders one. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5 og 5. Nu er den 5 på alle ledere her. Så lad os lige gøre sådan her. Okay. Og så skal vi have den her core. Den skal vi lige sætte i et eller andet sted. Sådan der. Mega kiste. Og den plejer at animere. Man kan høre det, men den plejer faktisk at animere låget. Du kan også lave dem i... Det behøver ikke at være diamant. Du kan lave dem ud af træ, så du kan faktisk gøre det her helt fra starten.
Jeg ved det, når du starter en verden, så du kan bare tage det her, det er bare almindelige planker, det er bare tislen, eller hedder det, ja, tiselplanker. Men du kan lave det ud af helt almindeligt træ med logs i midten. Så bare du har en masse wood, hvilket er nemt at skaffe, så kan du lave sådan en af de her kæmpe kister. Og den her core, den skal være der, før den samler kisten. Men hvis du så ønsker at lave et interface, altså du vil have adgang til de ting, der er i den, så skal du lave sådan en interface. Og der kan du så sætte, sætte for eksempel item conduits på. Og så kan du sende ting ind og ud fra den, eller du kan forbinde den til et ME-system, eller et refined storage-system, eller et eller andet. Og så have det her som external storage, og der kan være virkelig, virkelig, virkelig mange items ind i den her kiste. Også selvom den er lavet ud af træ. Jeg ved faktisk ikke, hvor stor du kan lave den som max. Jeg tror, du kan lave dem op til 16x16, eller 21x21. Jeg kan ikke helt huske det. Jeg har gjort det før i nogle af mine serier, hvor jeg så gravede den ned, og så bare tilgik den via mit ME-system. Og så kan du bruge den som en kæmpe stor harddisk. Og selvom tingene de ligger og roder herinde, de kan ligge hvor som helst herinde. Hvad er det der? Colossal Chestwall Iron. Kan vide, hvor jeg har fået dem fra? Jeg tror, det var da jeg placerede dem, og de gik i stykker, eller hvad de så før, hvor de sådan fejlede at placere, og så jeg minede dem for at få dem væk. Så tror jeg, den lavede dem om til iron. Jeg ved ikke, hvorfor det skete. Men de items, der er derhenne i, selvom de ligger i noget rod og huller til bulter og sådan noget, så hvis du har et ME-system eller noget andet, der har adgang til kisten, så er det fuldstændig ligegyldigt, at de ikke ligger i pænt orden derinde. Og så kan du have kolossalt mange ting. Det er derfor, den hedder Colossal Chest. Så det er en rigtig god mod til at have en stor storage i starten. Så det vil jeg anbefale, hvis ikke I har råd til at lave for eksempel en masse af de her hard drives og sådan noget, som vi har herover, de her. Så kan du bare lave en controller, et grid, og så forbinde den der kiste der, og så kan du bruge det på den måde. Så behøver du ikke engang at have alle de andre ting. Det kan være, at jeg faktisk lige skal prøve at lave en, hvis vi nu tager refined controller. Jeg kan ikke huske, om jeg havde en ekstra. Det tror jeg nok, jeg har. Jeg har en controller her, og så tror jeg også, jeg har et ekstra grid. Der, yes. Jeg tror sådan set, det er alt, vi skal bruge. Så skal vi have noget cable. Det har vi der. Og så skal vi have noget strøm, det har vi i lommen. Så tror jeg faktisk, vi kunne bruge den herude. Bare sådan, jeg tror, det er nok. Kom nu, flyv. Tak. Okay. Så skal vi også lige have en external storage. Det kan vi lige lave. External storage. Den der. Sådan en der. Og den skal nemlig sidde på herover. Sådan. Og så kan vi stille vores controller der. Den har så ikke. Den har lidt strøm nu, men ikke ret meget. Vi skal bare give den noget strøm. Og så sætter jeg crafting grid op her. Og så kan jeg smide ting her ind i nu. Alle mine items. Sådan. Og så ryger de bare ind i kisten her. Og så kan jeg få adgang og autocraft, uden at skal lave alle de andre ting. Så hvis du bare laver et grid og en controller, så skal den selvfølgelig have noget strøm. Det kan vi bare lige gøre med en af disse. Boop. Det her netværk her, det er simpelthen genialt. Jeg elsker det her Flux Network. Sådan. Den bruger nemlig heller ikke ret meget strøm, så. De der drives, de bruger lidt mere strøm, end sådan en stor kiste her, den vil have. Men der er plads til, jeg ved ikke, hvor meget kan man se egentlig. Jeg kan ikke engang se, hvor meget plads der er derinde i. Men det kan I måske prøve at regne ud. Hvis I ved, hvor meget plads der er i en diamantkiste, og så gange det med 5 gange 5, det er 25 gange 5, det er 125. Så det svarer til 125 diamond chests, som du kan bruge og opbevare dine ting i på den her måde. Så det her, det er en rigtig god måde at lave et meget hurtigt og meget nemt, kolossalt storage system. Så det var det for i dag. Jeg vil smutte igen. Jeg håber, I kunne lide videoen. Og hvis I har noget feedback til noget af det, jeg har bygget, eller I har nogle forslag til, hvordan jeg skal lave noget af det om, loftet og sådan noget der, så må I meget gerne give mig det, fordi jeg er ikke særlig god til at bygge, så det vil være fedt at høre fra jer. Men jeg vil stoppe. Pas rigtig godt på dig selv og din guldfisk, og så ses vi næste gang. Pas på dig selv. Hej hej.